Mertes. Han finder Thorning, og Zuma rykker ind i feltet i stedet for at møde bolden her foran den. Og Artefakt! Det der kan man simpelthen ikke lave smukkere end Zuma. Biver for pokker, hvor er det flot det der. Det er en af de helt store oplevelser. Og hvis det er målet, som FCK bliver danske mester på, så tager jeg hatten af og siger tillykke. Det der er verdensklasse. Intet mindre end verdensklasse af Zuma. Så højt niveau er det sjældent at se i Danmark. Så atletisk. Så tror den igen og igen og igen og igen. Prøv en gang at se det her. Rysttæmning. Saksespark. Total balance. Han lopper den ind over i det lange hjørne.